bliver bedre end de andre. Jo jo. Hvordan det er? Gå frem til! Udmærket, Mathias! Mathias igen! Tog ned på vand! Ned på vand, tog! Tobi! Du skal ned! Godt, Mathias! Rigtig, Benja. Øj, hvor er det ellers godt! Gode på, Mathias! Rigtig, Mathias. Rigtig godt lukket. Fint nok. Ned i bænken, så. Ej, Christoffer, hvad fanden skal du derude? Benja, pas lige på til venstre. Og der er bare to. Op på, Jay, op! Pas, pas, pas! Hold fejl, vent, Jay! Benja, ind på midten! Tog ned! Tog ned! Og så Jay! Ah, se, ned i bænken. Hjem for helvede. Ind, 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 baby! Ind, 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 ind! Baby, kig op! Pas! Pas! Godt taget, Carl Johan! Godt dobbelt, Carl Johan! Hurtigt, hurtigt, hurtigt! Hold i den! Et videre! Ja! Kom igen, Bias! Kom så! Du står af at komme? Der er der ingen tog! Pippi ved! Kom, Benja, lidt ned i banen, Benja! Lidt ned i banen! Kom så! Op igen! Bliv ved med at passe, Asbro! Lidt ned i banen, Benja! Pas! Tog med ned! Benjamin! Talle! Kom! Nej, nej! Ej. Hold nu lige op med Tumare! Kom P! Den hopper! Følg med! Godt taget, Carl Johan! Hælg! Kom bare videre, Ikke op! Tjomme hjem! Pibe hjem! Ja! Godt, Benja! Afsted! Afsted! Han er derinde, jo. Vi er i bag os. Videre, Mathias! Videre! Ned tog! Godt, Carl Johan! De er deroppe! Godt, tog! Godt, Mathias! Ja! Ej, det er rigtig sødt!